Hej allesammen, MO400 her, og vi er tilbage med mere Tomb Raider. I sidste afsnit, der rendte vi igennem junglen, som vi plejer at gøre. Dræbte nogle ulve, mødte op med vores venner her, og nu skal vi væk fra dem igen. Fordi der er en af dem, der er et eller andet sted ude ved et andet skib, som leder efter ressourcer. Og vi skal redde ham, tror jeg, hvis det er. Skal jeg se, jeg fik en opgradering til min bue, og jeg mindes, der var et eller andet, jeg kunne med den et eller andet sted. Ah, på den måde. De fugle er træls at høre på. Og det her var ikke lige det, som jeg tænkte på, mens der var sådan en speciel dør, som den sagde, jeg ikke kunne åbne endnu. Men, jeg tænker bare, at vi fortsætter med historien indtil videre. Dammit. Oh no. Yes. Fuglemorderen. Giv mig det der. Okay. Men hvad var det, jeg skal? Jeg skal derovre. Åh. Oh. Oh, forget. Dør jeg, hvis jeg dropper derned? Finder jeg vel ud af. Ja. Jeg er død, hvis jeg hoppede dernede i hvert fald. Okay, så jeg tænker, jeg prøver at få den igen. Okay. Så det er lige der. Det bør ikke være så svært at droppe ned lige der. Sådan der. Hvorfor var det så svært før? Ja, det er godt med ejer. Fugl. Så jeg må vel nærme mig den achievement. Skænd den. Goddammit. Måske ikke. Okay, jeg skal op. Nej, ikke sige, jeg skal den her vej rundt for at komme op. Det virker ikke sikkert. Godt, så der er noget, hvis jeg kravler længere opad. Det er fat, det er fat. Men jeg kunne bare have gået rundt om at komme op her. Hvor er den fugl? Og der er den. En kasse. Ja, en buedel. Perfekt. Nej, ikke der. Hvor er nogle fugle? Godt så. Så hvor er Endurance henne? Det er sådan det store spørgsmål. Ja, jeg dræber dem alle sammen. Fuck. Okay, hvor er de her mennesker? Jeg går ud fra, at de er længere oppe. Jeg er nødt til at dræbe dem. Så glat kan de der sten da ikke være. Okay, vi tager den lange vej rundt så. Ah, lige der.
kan jeg. Ja, der var den anden achievement, der jeg gik efter. Åh, der er så meget ild, jeg kan jo ikke se ham, hva'? Og han er stadig i liv. Okay, lad mig slukke ilden, så. Er han død, eller hvad? Nej. Nu er han. Og der er endnu en af de... Åh. Man kan altså ikke skyde heropfra. Der. Jeg ved ikke engang om det er den vej jeg skal, men jeg går den her vej alligevel. Så hvor er ham der med mit loot henne? Og vent, jeg tror jeg skal den vej. Jo, jeg skal den vej. Og lad mig lige tage nogle af de ting her først. En bamse. Hvad er det, Millie? Ja. Nå, men hvor er ham jeg dræbte med mit loot? Længere nede? Jeg ved det, jeg kan ikke se det. Jeg tror jeg mister det. Nå. Okay, men lad mig bare hoppe op og tage den vej. Kan jeg komme op her overhovedet egentlig? Ja, det kan jeg godt. Åh, der er flere folk. Ligesom du hoppede til din... Åh, nej, det går ikke. Jeg er nødt til at dræbe en af dem. Yes! Ha! Så man gør det. Okay, kan jeg hoppe op her? Ja, jeg kan. Okay, noget siger mig, at der er en, ja, der er en secret tomb herinde. Den tænker jeg lige så godt, jeg kan tage. Shape til at give mig XP, ja. Okay, hvorfor er der tomb i en bunker? Det ser ud til, at det er den der vej, jeg skal. Noget her om bagved. Det er ammo. Og et skab. Lad os så. Der om bag vandet noget her foran. Ja da. Åh, perfekt. Nå, jeg skal finde en basecamp. Der plejer at være en basecamp sådan et sted. Coco. Kan der plejer at være, sådan en camp et sted inde i de her optional tombs. Så det bør være perfekt, men er det her den vej jeg skal? Hvad var der den anden vej så? Hvad er det her om bagved så? Åh, det er vist bare, en hurtigere vej tilbage, okay. Jo, der er den basecamp, der jeg snakkede om. Jo, det er der noget. Ser ikke sådan ud. Godt så. Ja, commando rifle. Det lyder interessant. Jeg har et skill point, jeg lige kan bruge først. Noget jeg vil have herindefra.
ekstra rewards. Ja, hvorfor ikke? Og har jeg noget, jeg kan opgradere min riffel med? En frag grenade. En increased bullet speed for more damage. Jeg kunne tage et scope. Hey, der er silenceren, den skal jeg have. Den skal jeg have. Den sparer jeg op til i stedet for. Det første. This was part of the research facility. Kunne meget godt ligne, ja. Jeg har ikke lyst til at gå ned i det vand der, men jeg tænker, at døren hernede er åbnet nu. Jeg kan åbne den i hvert fald. Godt så. Hvad gjorde det her? Hvorfor åbnede det her? Skal jeg gøre noget med den her? Går jeg ikke ud fra? Åh, jeg kan se det. Jeg kan se, hvad jeg skal. Jeg skal trække den der herover fra. Måske ikke. Måske det ikke det, jeg skal, eller så gjorde det bare ikke rigtigt. Ah, den så hænger stadig fast. Derfor. Nu bør jeg kunne gøre det. Sådan der. Kom så længere ned. Sådan der. Og hvad skal jeg så gøre her? Oh. Okay, jeg er på en timer. Okay. Der er løb. Løb. Godt, så er det her enten af... Nej. Nej, hvad skal jeg her enden? Hvad skal jeg her? Okay, jeg tænker, jeg har en tanke om, hvordan jeg skal gøre det her. Jeg tænker, jeg skal trække den her herover. Så trækker jeg den der op, og så skal jeg bare skynde mig at løbe hen til trappen. Jeg tror, det er noget i den stil, jeg skal gøre. Jeg tror, den her er stuck. Måske, nej, okay, måske ikke alligevel. Hvis jeg ikke kan få den længere hen, så er det ligegyldigt. Åh, men jeg ved, hvad jeg skal gøre nu. Jeg ved det. Jeg ved det nu. Sådan her, og så lander den der på den. Sådan der. Jeg håber, det holder. Sådan der. Perfekt. Okay, så jeg var ikke på rigtige spor lige før. Godt, så perfekt. Guld, går jeg ud fra. Sådan der, Doom Rated. Okay, kan jeg gribe fat derover? Ja, det kan jeg. Perfekt. Godt, så hvad var vejen ud? Det var ikke der, det var nedad. Godt så. Search for Endurance Wreck. Oh, ikke der.
Det var bare den her vej, ja. Der er ting nedenunder. Der er ting, der glimter. Reach, hvorfor siger den svar, at jeg har fundet den? Hvor er den? Okay, men der er mange ting rundt omkring. Oh, halløj. Okay, der er bare... Oh, dernede. Nej, bind nu fast lige der. Laura, bind den på. Er der andet, jeg skal gribe i? Ah. Det giver også gode meninger. Så hvorfor kan jeg ikke det her endnu? Missing gear, okay. Nej, fuld power skud virker heller ikke. Bliver gammel, ja. Det gør hun. Okay, endurance mål, hvad er et sted her igennem? Current location, cliffside bunker. Jeg har set masser af bunker. Godt, så jeg kan stadig ikke se endurance. Er det? Oh, der er den. Endurance. They're tearing it apart. Okay, jeg skal derover. Nej. Åh! Jeg sværger nogle gange at springe fra dem her til hinanden. Det er forfærdeligt. En kanon. Hvad trist nedlagt. Jeg vil gerne have... Oh, er det en af dem, der skal brændes? Ja, det er. Hvor lang tid siden jeg har set nogle af dem egentlig? Godt, så jeg skal ud igennem her. Jeg forventede at bruge min bue. Okay, jeg skal tage ham herover først. Der er mange flere herude, end jeg har regnet med. Okay, men jeg kan vel bruge Silent Pile. Der er mange flere, end jeg havde regnet med. Oh, hvor kom du fra? Oh!
shit, de fjerner mit cover. Kom så, pop op. Pop, tag der hovedet op. Og jeg har været her længe. Og der er flere. Det lyder som om der var en mere, lige der var en mere måske. Sådan der. Kom så, fist fight. Sådan der, hvad vil du gøre nu? Ha? Damn, den der dodge opgradering er god, jeg er så glad for at tog den. Jeg nu skal lige tage alle de ting der er rundt omkring. Jo, jeg har. Har jeg granater? Hvordan bruger jeg dem? Okay, jeg tror ikke jeg kan komme op ovenpå og tage de loot derpe. Åh, oh, der var mere. Okay, jeg tror hvis jeg har alle tingene her. Åh, oh, en bog. Okay, jeg har fuld ammo til det meste. Åh! Sådan trick jeg vil bruge. Og så head glitch. Oh. Sådan der. Jeg tror kun det var dem. Nej. Shotgun. Dodge. Man kan ikke dodge nogen med. Nogen der bruger våben åbenbart. Okay, så hvor er de henne? Dem jeg hørte der sagde take cover shotgun part, yes. Åh, det har vel også en part et sted, måske. Nej. Okay, der er nogle flere, de må være lige rundt omkring. Jesus Christ! Hvor er de? Jeg tror jeg fik dræbt en, jeg fik XP. Og der. Oh, hello. Så der var ham, der var deroppe. Hvad er ham her, prøver at kravle op igen, eller hvad? Hvor der er han. Sådan der. Jeg håber, det var det. Nej, jeg tror, der var en mere. Klart, det er en mere, der render rundt et eller andet sted. Sådan der. Sådan der, så blev der stille. Okay, det var der, jeg var nede før, så der skal jeg ikke springe ned igen. Hvorfor er jeg ikke cover? Oh, derfor. Dodge! Ikke godt.
Okay, denne gang er jeg klar på, at de kommer lige der. Wow, det var nemt. Åh nej, jeg mistede en kast derovre. Jeg har brug for dem. Hvordan i verden skal jeg springe derover? Sådan der. Der er flere ting derover. Sådan der. Så kan vi gå op igen. Der, og er det bare op lige her, eller hvad? Ja. Alex, what kind of trouble have you gotten yourself into? Det ved jeg ikke, men jeg ved, at de redder ham, hva'? Ja, det vi plejer at gøre, der var nogle shader glitches, der jeg kunne se. Flere fjender at loote. Godt, så hvor? Der er den, jeg skal trække ned. Jeg kan videre, om jeg knuser ned igen der. Okay, lad mig lige se, om der er ting rundt omkring. Må der vel være? Ja. The date reads May day 6. One side is worn down, as if it was rubbed repeatedly. Maybe this was a soldier's good luck coin. Måske. Det var vel sikkert. Jeg tænker, du får vel mere styr på de her ting, end jeg har. Okay. Jeg tror, hvis der er kun bogen herovre ved campsiten. Måske ikke. Jeg vidste. Military research base, some kind of sun queen, and a crazy cult. I mean, if I didn't know better, I'd say this is a big put-on. Like TV cameras hidden in the trees. You know, I gotta admit, it's scaring the shit out of me. I keep cracking jokes to cover it up. Reyes looks ready to kick my ass. I think I need to do something useful before I completely lose it. I wish I could be more like Lara. She just... she blows me away. Not only is she brilliant, but she's also an amazing ass kicker. Yeah, det er nemlig. She didn't notice me before, she sure is hell well now. But maybe I can still do something to get her attention. Altså, at du går ud helt alene. Ja, du fik min opmærksomhed. Jeg skal dernede, men noget siger mig, der er noget under der først. Se, jeg fik ikke en skill point, men jeg kan opgradere min rifle. Det er vist den eneste, jeg har ting at opgradere på. Ja, det er det. Okay, scope. Jeg kan ikke opgradere nogen af de andre, nej. Jeg tænker, at jeg tager damage som det næste. Okay, hvor godt er det scope, så? Hvad var det set, den sagde? Ja. Det er vel bedre end ingenting. Godt så. Hva? Kom on, den kan ikke være for tung for mig. Kom on! Hvad er det her? Er det en uheldig vinkel, eller hvad? Nej, pis. Nå, okay, jeg gør ikke det så. Vent lidt. Var det bare fordi jeg ikke havde trukket den helt tilbage, eller hvad? Nej, okay. Nå, grib. Tak. Godt så, der er vores skib lige der. Jeg håber ikke, at vi sådan noget den om.
Der er en lige der. De hørte intet. De ser intet. Åh, han er stor. Han er buff, ham der. Kan jeg bruge mine melee dodges på ham? Ja, jeg kan. Ja, prøv at se, jeg vil kun bruge melee på dig. Okay? Og det er stadig kun pile, jeg bruger. Jeg ved ikke, gør det, han river mig bare ud igen, man. Gør det overhovedet noget? Jeg tror, jeg kan gøre noget som helst ved ham, man. Hvor længe fortsætter jeg med det her? Ja. Det her gør ikke en skid. Og jeg tror det er, jamen jeg skal stunne ham med mine pile. Jeg tror, det er det, jeg skal, for jeg kan få et skud på ham. Wow! What? Jeg trykker tydeligvis. Har jeg ikke flere pile, eller hvad? Jeg har masser! Sådan der. Ja, yeah, sådan der. Beater ham bare ned med min økse. Sådan der. Jeg håber, nogen fik det der på kamera. Hvad er det en rejt? Hey, hvad for en bamse hernede? Rope Ascender. Det er den, jeg skal bruge. Så jeg ikke så en bamse på ham lige før? Jo, lige der er en kanin. Lige se, der er noget ammo rundt omkring, og vi skal godt samle det. Godt så. Men der skete ikke rigtig noget. F for at bruge den. På den måde. Sådan der, jeg ved ikke hvorfor min framerate lige droppede, men... Goddammit. Jeg er så badass, min frame skal ikke holde til det. Du lyder ikke særlig glad. Var det her mit værelse, eller hvad? Min kahyt? Det ligner i hvert fald mig, det der. Jeg føler, der er nogle items herinde et sted. Ja, lige der. Ja, og det gør jeg stadig. Sådan der. Okay. Jo, de så mig. Var det kun ham, eller hvad? Virker sådan. Godt så. Loot. Okay, det er det tight corner, så jeg har min shotgun fremme.
Jeg håber ikke, der er strøm i det vand her. Jeg har ingen idé om, hvor han er. Åh, der er han. Au. Sådan der, og så hænger... Jeg kan hugge den på der og gå ud fra. Bare lige hænge den på der. Det er vores forvej hen. Ah! Op der. Okay. Nej, for langt. Ikke bare en lille smule. Ikke hele vejen. Det kan jeg åbenbart ikke. Hvad så? Jeg kan se hvad jeg skal. Ja. Jeg sliger den tilbage igen faktisk. Jeg tror ikke, jeg kan. Goddammit. Men jeg skal ned af der og derhen, og så skubber jeg den ned, og så kan jeg komme op. Jeg håber ikke, der er tid på her. Nå, okay, jeg skal lige hurtigt resette den. Jeg ved det. Okay, det er faktisk fint nok. Det der. Så skub. Lige der. Okay, got it. Jeg ved, hvad prøvede jeg på. Der er stadig strøm der. I'll have you after there soon. All right. Now to clear the way. Kunne jeg ikke det før? Hvad er anderledes? Kunne den ikke komme helt ind før? Okay, og så nu. Så, tilbage! Sådan der. Se, du klarer det fint. Det der imponerer mig. I'm not gonna make it out of here, Laura. Take the tools. Not without you. How often does a guy like me get to be a hero? The others are counting on me. Jo, gå nu bare. Lad manden ofre sig. Sådan der, han kan dø lykkelig nu. Men hvad med ham, der var i døren, nå? Måske skal vi se at komme væk. Hvorfor er der quick time events? Åh!
Åh, fantastisk! Jeg ved, jeg havde den noget før. Okay, løb. Løb. Hvorfor er det mørkt pludselig? Så lang tid var det ikke derinde. Nej, men du har vel ikke rigtig noget valg, hvis I vælger at ofre sig. Sådan her. Åh, jeg kan mærke, hvordan det bare vil, det vil brænde i benene så hårdt, det der. Jo, er der noget hernede? Det ser ikke sådan ud. Jeg tænker, jeg ville have set noget, hvis der er noget. Okay. Har jeg nogen skill? Jeg har et skill point. Pistolmaster, hvorfor ikke? Shotgun som den næste, og så kan jeg tage brawler bagefter. Oh, forkert våben. Forkert våben, forkert våben. Ja. Sådan der. Okay, hvorfor er jeg henne? Okay, men der var ham med Whitman der, som jeg ikke stoler på. Han har sikkert forrådt de andre, når jeg kommer tilbage, så er de alle sammen væk. Jeg sætter en tyk bog. Months of excavation has at last yielded new information concerning the weather patterns gripping this island. The tomb of an important general dating from the Kamakura period was discovered in our coastal dig site. This discovery is the missing piece of the puzzle. It will allow us to finally gain control of the storms. Okay, so cliffside, tomb derude. Got it. Ancient ruins in the old base. Control over the storms. I need answers. Ja, men lad os komme ud først. Lad os regroup med de andre først. Så kan vi tage tingene derefter. Jeg kan ikke sige, at der kommer flere fjender her. Oh. Ja. Yeah. Der. Men var den her den dør, jeg var ved lige før også? Den jeg i starten prøvede at åbne, jeg tror det var den. Nej, der var det ikke. Ja, det var et andet sted. Ja. Det er fint. Men der er noget andet. Nej, der var ikke engang åben. Okay, det var der, var nede før, jeg skal op her. Morgen. Jeg tænker bare, at jeg skal droppe ned. Okay, kom så igen. Måske bare tænde fakkel. Det er begyndt at blive lidt mørkt. Okay, kom så, lad mig komme tilbage til camp, så kan jeg stoppe afsnittet. Bare, lad mig lige få en cliffhanger til at slutte afsnittet på, med at de alle sammen er væk. Åh, men der er den her nede. Ah. Jeg er nødt til at tjekke. Okay, en kasse. Intet andet, men hvorfor den her op? Okay, der er stadig lys ude i vores camp. Men jeg kan ikke se nogen mennesker. Åh. Hvilket skib? Endurance eller hvad? Det skib jeg lige har stormet. Hey I to. Sådan der.
I siger. Hvorfor, hvordan kan man fejle i en cinematic cutscene? Altså, come on nu. Rib. Sådan der. Hvad var forskellen før? Der skete noget andet, men det var ikke fordi jeg gjorde noget anderledes. Jeg skal ikke engang gøre noget, jeg gør ikke bedre. Okay, men jeg kan ikke se nogen ved campen. Jo, vent, er der en der? Jeg kan se noget rødt, jeg ved ikke, er det dem? Hey. De er stadig. Pis, nu min cliffhanger har ikke. Jeg stod der stadig ikke på Whitman. Men det var bare Alex. Hey, tail pains. Let's just eat, okay? Those bastards went quiet, but it doesn't mean they're gonna stay that way. If I'm going to die in this place, I'm not gonna do it hungry. Oh damn, de fik godt nok skinnet den fisk. Find a little positivity. Once Reyes finishes the boat, we'll be back to civilization in no time. A tail will have to tell. A tail? I have never seen this name again. We can take the boat out at high tide. No, we can't. Don't drop that boat again. The storm there. Matthias may be insane, but he was certain about it. I saw it in his eyes. He thinks resurrecting Himiko is the key to getting off this island. God, it sounds crazy. The whole place is crazy. These storms are natural. We have to face that. She's right. Oh, det er et faktum. Something dark, something alive. This place is cursed. Where are you going? There are ruins beneath an old base in the cliffs. Something in there led them to believe they could control the storms. I've got to find out what they discovered. Once we're ready to leave, we're leaving. Whether you're back or not. Bitch. Og mere er der ikke at sige. Godt så. Har jeg tænkt at kopre der, inden jeg går ud? Sådan der. Ja. 8 ud af 10. Der er vist ikke særlig mange afsnit tilbage. 2 eller 3 måske. Men nu skal vi se, hvad jeg styrer der for nu. Så tak fordi, som alle sammen. Skal vi lige videoen, så giv et like. Og hvis I vil se flere af de videoer laver, så giv endelig et subscribe. Så vil jeg se jer i næste afsnit af Tomb Raider. Eller hvad end jeg laver. Hej hej.